Amerikansk og europæisk forskning viser, at det er svært for virksomheder at implementere deres strategi. Der er eksempelvis et studie, der viser, at 70% af strategiplanerne bliver ikke implementeret tilfredsstillende. Et andet studie viser, at over 60% af de ansatte i virksomheder mener, at deres virksomhed har svært ved at eksekvere strategier. Et tredje studie viser, at størstedelen af CEOs de fejler på grund af manglende strategieksekvering. Og sådan kunne man blive ved. Jeg har besøg af Niels Nydam Andersen, industriel designer og teknologiekspert. Niels, du har udviklet en app til smartphones, som kan hjælpe virksomheder med at implementere strategi ved hjælp af augmented reality. Hvad er augmented reality? Augmented reality er en teknologi, der gør, at du for eksempel med din smartphone kan gå ind og lægge et digitalt lag oven på den verden, som du ser omkring dig, og derved få forklaret, hvad det er for nogle elementer, som der omgiver dig. Og hvordan kan den app så hjælpe virksomheder med at implementere strategier med succes? Jamen, vi udvikler den her app som til både smartphones og tablets, som kan hjælpe ledelsen med at kommunikere langt mere direkte til de ansatte. Derved så ved de ansatte lige præcis, hvad det er, der er nødvendigt for dem på det relevante tidspunkt. Det giver også ledelsen mulighed for at måle på, hvordan de ansatte de forstår den her strategi. Og samtidig så giver den de ansatte et talerør til ledelsen, hvor de kan kommunikere tilbage, hvordan strategi den fungerer i praksis. Det lyder næsten som det, man inden for forskningen kalder single, dobbelt og triple loop læring. Kan du vise mig, hvordan den fungerer? Ja, man sender en strategirapport ud til alle ansatte. Det er den samme rapport, man sender ud. Når du så tager din telefon frem og åbner appen, så er du registreret, hvor du er henne i virksomheden. Så når du nu holder den henover, så vil der jo komme en knap frem, der viser, at der er en film, du kan afspille. Hvis så at trykke på den, så vil din CEO han vil så sige, at I skal være opmærksom på de her aspekter nede i lige præcis din afdeling. Det er interessant. Og det er det, du kalder målrettet kommunikation? Lige præcis. At du får den relevante information at vide til netop dig. Hvad betyder den her ændring af strategien for den måde, du arbejder på i virksomheden? En anden mulighed, man har for med den her app, det er, at man kan kommunikere langt mere direkte, eller kommunikere real-time information. Så igen, du holder din telefon op foran arket her, og du kan så gå ind og for eksempel se de europæiske salg i real-time. Hvordan foregår det lige nu? Så det vil sige, at virksomhedens data kan real-time komme op i den her app til den enkelte medarbejder? Lige præcis, og igen er det individualiseret, således at du nede i marketing vil få de data, som er relevante for dig, og hvis du sidder i produktudvikling, så får du netop de data, som er relevant for dig. Så du skal bladre igennem bunker af data, men får lige præcis penslet det ud, som du skal bruge. Og du siger, at den også kan give feedback fra de ansatte til ledelsen? Ja. Hvis vi vender tilbage til det rapportudkast, som vi havde før. Når du så har set den her film, som jeg før viste, så kan man gå ind og stille nogle spørgsmål til dem, så de for eksempel du kan spørge om, hvordan synes du, at virksomhedens værdier de kommer til udtryk i den her strategi. Og når man så sidder der som medarbejder, kan man så trykke de 3 værdier af, som man synes passer bedst på den kommunikerede strategi. Og ledelsen kan derved finde ud af, hvordan det her det forstås, og få det tilbage på forskellige niveauer i virksomheden, at de for eksempel i den her afdeling synes, at strategien fungerer på den her led, og i en anden afdeling på den her led, så man kan målrette også sin kommunikation i langt højere grad. Det er jo interessant, fordi strategiforskningen viser også, at det er vanskeligt for virksomheder at få værdier koblet til visioner og mål i virksomheden. Så du siger altså, at man her kan få den ansatte til at melde tilbage på værdiniveau, i forhold til, hvordan de selv tilslutter sig strategien. Lige præcis. Samtidig vil det også kunne bruges, som hvis du er bilforhandler. Sælgerne i forretningen, de kan gå ind og trykke af, at man her på Sjælland, der er det primært de grønne biler, som folk de vil ud og prøvekøre i først, og måske i Jylland er det primært de sorte. Og dermed så kan du langt hurtigere få feedback tilbage på, hvad det er for nogle modeller, der skal sendes ud i hvilke områder af Europa. Og det tredje niveau, samskabelse af mening? Det tredje niveau, det giver de ansatte mulighed for at få et talerør tilbage til ledelsen om, hvordan den her strategi den fungerer i praksis. Det vil sige, at du kan holde din telefon op i virksomheden, og så kan du tage enten et billede, eller du kan lave et videoklip,
hvor du kan hæfte nogle kommentarer på, som du så sender direkte tilbage til ledelsen, og de så kan få et feedback på, hvordan fungerer det her lige præcis nu, og lige præcis i den her del af virksomheden. Det kan også give et brug som udgangspunkt for at lave et forum i den pågældende virksomhed, så de ansatte også kan gå ind og skrive kommentarer til den feedback, der er, så man på den måde også får en vidensdeling blandt de ansatte og ledelsen. Nu har du vist 3 forskellige aspekter, som appen rummer. Du har vist, at den kan målrette kommunikationen, den kan tillade medarbejderne at give feedback på det, ledelsen har spurgt om, og den kan også tillade medarbejderne selv dokumentere det, der er virksomt i strategiprocessen. Vi har jo før set, at folk er kommet frem med teknologier, som skulle være løsningen på alt. Hvordan forestiller du dig, at den her teknologi skal kunne hjælpe virksomheden med at implementere strategi, snarere end at være en barriere eller hindring for implementering af strategi? Altså jeg tænker på, hvis det hele går op i teknologi. Teknologi vil aldrig være en direkte løsning på nogle problemer, men jeg mener, at hvis man bruger de rigtige teknologier hensigtsmæssigt, så kan du facilitere en kommunikation langt bedre, så vi kan netop målrette den information til medarbejderne og give dem et talerør på lettest mulig vis, så de altid med mindst indsats har den nødvendige information til rådighed, som vi skal bruge for at udføre deres arbejde bedst muligt. Ja, det er jo interessant. Det er interessant at se, om vi kan få udviklet en teknologisk støttet app, som kan hjælpe medarbejdere med at dokumentere deres strategiimplementering og dermed sende vigtig information tilbage til ledelsen. Det bliver spændende, fordi hvis det lykkes at få medarbejderne til selv at tage ejerskab og kommunikere den strategiske retning i samspil med ledelsen, så har vi måske et muligt svar på nogle af de udfordringer, som forskningen også dokumenterer. Tak fordi du kom, Niels. Selv tak.